Jeg lige hilser på Brygge. Hun er en foxterrier. Hun er 16 uger gammel, altså 4 måneder. Jeg sætter hende lige ned, fordi hun er en high-level hund. Det kan I godt se, ikke? Når vi nu får en valp hjem, så har vi bare langsomt travlt. Men vi har også travlt. Fuck, vi har travlt. Du skal træne hund. Jeg bliver stillet spørgsmålet 1000 gange. Hvornår skal jeg starte med at træne min hund? Det skal du, da den var 6 uger gammel. Jamen, der havde jeg ikke fået hunden. Nej, men det kan jeg fortælle dig om i en anden video om, hvorfor at der skal trænes, når den er 6 uger gammel, allerede hjemme fra avleren. Men du skal træne dag 1, når du får hunden hjem. Den skal ikke bruge mere end et par timer til at finde ud af, hvor er den nu. Og så er det det. Jeg sætter mig lige herned. Vi har langsomt travlt, og det har vi, fordi at vi falder i nogle lynhurtige fælder, der hedder, åh, den er sød, og den er valp, og alle de her ting, og den skal lige have lov, og nej, lad den nu bare. Nej, prøv at høre her. Alle de der ting, hvor du siger, det er okay, fordi den er valp. Altså, det er okay, fordi den er valp. Alt det er du nu i gang med at træne, at den gerne må tage med ind i voksenlivet. Fordi hvad er det, du er i gang med nu? Du er i gang med at træne. Det er okay at lave ruskeleg, som hun også har leget helt vanvittigt meget. Hun kan ikke være alene hjemme nu. Har det noget med ruskelejen at gøre? Det har det også. Ikke alene, men det har det også. Der er ikke blevet trænet alene hjemme på den rigtige måde. Men det har også noget med det at gøre. Fordi at der, at når de har ruskelejen, og de har det her, så får de det her glædesrus, som der er, åh, det er fedt, fordi det ligger i DNA'en, og specielt på den slags hund, altså på en terrier, ikke? På, det gør det. Men, hvis jeg nu stiller 4 øl foran en alkoholiker, og jeg stiller, jeg ved ikke, hvordan man får metadon, jeg tror nok, det er noget, man drikker, så stiller det foran en junkie, tror så godt, at de bliver glade. Jo, det gør de. Men det betyder jo ikke, at det nødvendigvis er godt. Og det er stress heller ikke, når det er, at de stresser rundt med det på den her måde. Lav det nu med struktur på, med jagt og alle de her ting. I stedet for, lav det som jagttræning. Så er der struktur på, det dur, det virker, og så bliver hunden mentalt træt. Den bliver ikke mentalt træt af at bare piske rundt og være, som hvis den boede i naturen. Altså som ulve og alle mulige andre dyr, der lever i naturen. De bliver sgu ikke trætte på den måde af at... Det gør de bare ikke. Men de bliver trætte, når de skal bruge den her. Altså, når de skal bruge hjernen og næsen virkelig for alvor, så bliver de trætte. Hvorfor hænger det sammen, det her ruskelej og alt det her? Det gør det jo også, fordi at det er, at når man rusker med vores valp, altså med sådan et eller andet tov foran, pivedyr og alt muligt andet, så får de den her stress, og de får den her, og specielt med high-level hunden, ikke, som hun er. Hun står lige og kigger på hestene derovre, fordi at hun er en byhund, og hun har aldrig set en hest. Jeg ved, I kan se hestene, der står derhen og bare er. Ikke? Men det her high level, det skal vi have ro på. Prøv at også på jagthunden. Ro på. Får du ikke roen? Starter du ikke med at træne ro? Slap af. Det kan betale sig at sætte sig ned. Det kan betale sig at lave nogle helt andre ting, inden de får det, som de godt vil. Jeg vil gerne belønne hende at fange mus. Det hun skulle lave til. Det vil jeg gerne belønne hende med. Men det er som en belønning. Det er ikke noget, du bare får. Altså, hvis du vil i Tivoli på lørdag, og du er barn, og du som forældre siger, jamen for dig, det kan vi sgu også gøre. Du skal bare vaske op hver torsdag i en periode, eller hele ugen, eller hvad ved jeg, og så går vi i Tivoli på lørdag. Så er det altså noget for noget. Det er bøjsepædagogik. Længere er den ikke. Og det er altså sådan, hjernen den fungerer på de små valpe. Men pas nu på med at falde i den her med, åh, det går nok over. Ved du hvad, jeg får... Jeg ser hver dag opslag inde på i diverse grupper, hvor jeg ser, at folk, der svarer, altså der er nogen, der spørger om noget seriøst et eller andet. Nu vil jeg gerne i kontakt, ikke? Nu vil hun gerne lave noget. Det gør jeg med hende lige om lidt. Hvad hedder det? Så ser jeg så mange svar hver dag. Hver dag. Det skal du ikke tage af. Det går over, når den bliver stor. Det er det dummeste, jeg nogensinde har hørt i hele verden. Det svarer til at sige, ved du hvad? Mit vand er vandhanen. Det løber nedad. Jeg vil gerne have det til at løbe op. Ved du hvad? Det gør det om 10 år. Det kommer ikke til at ske. Sådan er det. Det gør det andet heller ikke. Det er lige så dumt. Lad være med det. Det er uvidenhed. Du skal træne. Du skal træne din hund i noget i stedet for. Nu kan se, nu tuller hun rundt derhen og har sådan en eller anden... Hun leder efter noget. Hun keder sig lidt nu, ikke? Så stikker jeg min hånd ned i lommen. Der har jeg et par godbidder hernede. Skal I se her. Nu står hun der og lige og kigger på hesten stadigvæk. Det er det, hun ser, ikke? Brygge. Kom, skat. Det der fuld knald på hende, ikke? Jeg viser hende en godbid. I så godt, hun sprang op af mig før.
ned og sidde. Kan I se, hun vil gerne have den. Hun får den ikke med den der iver der. Nå, det er fint, så siger hun, så springer jeg bare op. Det får du den heller ikke af. Hun sætter sig igen. Ro på, slap af. Der. Begge, alle fire, jeg skulle sige begge ben i jorden, alle fire i jorden. Ikke? Hun tog også lige op omkring min hånd. Ikke? Så ro på. Det, der kan betale sig, det er ro. Vi skal have ro ind i hende, så hun kan hvile i sig selv. Din hund skal lære at hvile i sig selv. Og se, der var hun lige op og rejse sig igen. Jeg holder den lidt ind i munden på hende, faktisk. Altså, sådan for at hun ikke bare får den til at hapse den, ikke? Fordi så får vi det her hapseri, og de der hunde, de er rigtig, rigtig hurtige, eller de hurtige hunde, de hapser. Kan se, hun vil gerne. Jeg viser hende, det her det er en tålmodighedsøvelse. Det er et spørgsmål om, at ro på, skat. Først så, der kigger hun på mig, så får hun den lige så stille og roligt. Får hun lov at gnave af den nu. Nu tabte jeg lige lidt. Sådan der. Så er der begyndt at komme lidt ro på. Nu kan jeg smide en herhen. Jo, den tog hun bare. Selvfølgelig. Jeg viser en her. Hun sætter sig ned, når jeg tager den op i luften. Jeg kan faktisk også tage den herud. Og så se, at det, der belønnes nu, der hun kigger på mig. At hun skal fravælge den her. Og sige, hvad fanden er det, der gør, at jeg får den ned i flammen. Og så skal jeg være igen forsigtig med. Værsgo. Så det er svært det her med til at starte med, at det her det var to øvelser rent faktisk. Det var en at sidde stille og bare kigge, og så få den stille og roligt. Og den anden det var en kontaktøvelse, hvor hun rent faktisk kunne kigge mig i øjnene for at få den. Men hvis jeg så bare havde givet hende den der, så ville hun hapse ud efter den. Og der skal man lige finde en nuance, ikke? Men I kan godt se, at der er meget mere ro på nu, end der var, når hun bare løber rundt. Så leder hun efter dem. Så se, hun springer op efter mig. Og hun vil gerne op og slikke noget mundvin. Hun vil gerne op og have fat i den her. Og hvad gør jeg? Jeg gør ingenting. Så vil hun på et eller andet givet tidspunkt gøre noget, som der gav noget før. Altså, nu kom kameraet lidt længere ned. Så hun satte sig lige, men så kom kameraet ned. Så hvis kameraet rejser sig op, bare rejs dig. Sådan der, op og stå. Sådan der. Og lad være at kigge ned på hende med dine personlige øjne. Du må gerne gøre det med kameraet, men fjern hovedet, sådan der, så holder hun op. Og det kan I se. Det er det, der sker. Nu så holder hun op. Det er fordi, vi den her kontakt med øjnene, at vi kigger, det er jo en, det er et indkald, jeg vil gerne være sammen. Så det er det, der ikke, det skal vi ikke belønne. Vi prøver at kalde på hende igen. Kom. Sådan der. Og hun kommer hen, hun laver fejl, hopper op og springer. Det er klart, hun er bedre trænet, er hun jo ikke. Og det, jeg gerne vil have der, det er roen. Sådan, sæt dig lige ned og vær ro. Og så kan vi træne øjenkontakt bagefter, altså senere. Så jeg viser den her tålmodighed, skat. Du skal nok få den. Og jeg flytter den simpelthen bare op igen, hvis ikke at hun sidder stille. Ikke? Sådan der. Hvad er det, der giver noget? Det er altså roen. Og den her ro, det her er en meget simpel øvelse, meget nem øvelse. Men vi kommer jo igennem de 6 øvelser, selvfølgelig gør vi det. Hvor det er, at vi lærer hende også at gå pænt. Hun trækker jo selvfølgelig også, ikke? Jeg fik at vide, at det gjorde hun ikke. Sådan alt er relativt, ikke? I min verden, det gør hun. Sådan der. Og det, der er vigtigt med de små hunde der, det er, at vi ikke lader dem hoppe op. Det er sådan, fordi de, jeg kan lige skynde mig op efter dem. Jamen, det skal du ikke, skal. Så derfor, når den er der, og så er det bare op igen. Ignorer. Ignorer gør du ved ikke at sige noget til hunden. Ikke at røre ved den. Altså, og ikke at kigge på den. Så kan vi gøre det igen, når det er, hun gør det rigtigt. Sådan der. Se, lige så stille og roligt. Så lærer hun at tygge på den lige så stille og roligt. Sådan der. Så vi skal altså belønne roen. Og det gør også, at det er, at lige pludselig kan hun være alene hjemme. Ikke sådan bare lige, fordi at vi går og laver alle de her ting, men man træner så alene hjemme. Og det gør vi jo selvfølgelig, når det er, at vi alligevel har trænet. Når vi alligevel har trænet. Som I kan se ind på vores VIP Academy, hvordan at vi gør det. I kan se, at jeg slipper ikke den her nu. Det er fordi, jeg siger jo heller ikke dæk til hende for eksempel, men jeg vil egentlig gerne have hende helt ned og ligge. Altså sådan i, nu ligger hun jo med røven oppe, ikke, og forbenet nede i den her. Og jeg har bare sådan en lille bitte en herinde. Og jeg slipper den selvfølgelig, hvis hun lægger sig ned. Der rejser hun sig op, så tager den bare væk igen. Og sådan er det, så kan hun ikke få den. Altså. Hun ved jo ikke, at hun skal dække overhovedet, og heller ikke, om hun så sagde dæk, så anede hun jo heller ikke, hvad det er. Men nu tager vi det lige så stille og roligt, og I kan se, hun har slet ikke tålmodigheden, så hen og bide et blad, og hen og gøre nogle ting. Prøv at høre her. I skal belønne roen.
og I skal belønne roen fra starten af, så kan du få hvad som helst. I har set Lille Windy måske, som jeg har. Jeg har 8 hunde, men Lille Windy, som I kan se i vores VIP Academy, hun er 8,5, ja, snart 9 måneder tiden går. Hvordan er jeg egentlig for at træne ro ind på hende? Og hvordan at hun egentlig kan blive en høflig hund? Og det kan jeg, der har hurtige hunde også. I kan også få en høflig hund. Så pas nu på, at du ikke falder i fælderne. Du skal starte fra starten af med så meget ro på. Og lad være at lave trækkeleg. Lad være at lave ruskeleg. Lad være at hoppe i fælden. Åh, det er også bare en valg. Nej, det er ikke bare en valg. Det er en hund. Den er bare lille. Og den tager det hele med ind i voksenlivet. Så følg lidt med, så kan I se, hvad det er, at jeg går og laver med hende. Nu vil jeg gå over på træningsbanen, som er herovre. Og så vil jeg arbejde lidt med hende derovre. Kom skat.